Fodboldhjørnet præsenteres af brødrene Kolstrup VVS. Så er fodboldhjørnet tilbage på Elverroden B73's hjemmebane til dagens kamp mod Humlebæk, som er et bundhold og har brug for point for at blive i Serie 1. Og 73, som er et tophold, som har lavet 16 ud af 18 mulige point, har brug for 3 point for at holde fast i topstriden og måske en mulighed for at rykke op i Sjællandsserien. Og det betyder så, at det kan godt blive en kamp med stor intensitet, og vi glæder os rigtig, rigtig meget til det. Vi får en kommentar fra Flemming Tange om, hvordan er oplægget til kampen er fra hans side. I hvert fald om, hvordan er man har snakket i løbet af ugen. Tange, i dag der møder I Humlebæk, som er et bundhold i et tophold. Og vi forventer jo os, der skal stå og se på kampen her, at de får en ordentlig snitter. Fordi det er vel egentlig det, de skal have i dag, hvis I skal bibeholde håbet om at være med helt op i toppen. Ja, det er det. Vi mødte også bundhold i mandags. Der vandt vi lidt heldigt 2-1. Så der er jo ikke noget, der kommer af sig selv, kan man sige. Vi har snakket meget alvorligt i ugen. Vi har været lidt selvtilfredse i truppen og sådan lidt selvfede, fordi vi har jo i lang tid arbejdet på at komme til Serie 1. Og efter 6 kampe ligger vi med i toppen, men det er ligesom, at spilleren har ikke udnyttet det her gode resultat til noget positivt. Man har ligesom leveret for lidt. Så i torsdags blev vi personlige, og når jeg siger vi, så mener jeg mig. Og der er blevet uddelt meget, meget store skideballer, fordi vi har simpelthen ikke leveret varen. Så i dag er den største forventning, at vi leverer 100% som hold. Men det er rigtigt, vi bør slå dem. Men de nederlag, de har haft indtil nu, er ikke fordi, de har fået store slag. Og jeg ved heller ikke, hvor stort. Altså, jeg er glad, hvis vi vinder, og vi leverer varen. Altså, jeg har sagt til dem i dag, at når der spiller 90, så skal vi i hvert fald kunne kigge tilbage og sige, at vi har i hvert fald gjort, hvad vi kunne. Om den står 6-0 til os eller 1-1, det må vi jo så se. Jeg har kun set dem i en times tid. Der gjorde de den udmærket. Og de vil jo selvfølgelig gerne væk derfra, hvor de ligger. Ikke? Så jeg tror ikke på, at det bliver nemt overhovedet. Men jeg tror i hvert fald, vi er klar. Vi kan meddele, at dagens maskot i 73 er Jonas Hansen, som nu går sammen med anføreren. Og ham håber vi på at få fat på lidt senere, så vi kan høre, hvad hans indtryk er af kampen. Så er vi i gang med kampen. 73 er givet op, søger at komme op langs højre kanten op mod angriber nummer 11. Martin K. Larsen, også kaldet Dyt. Nu er Michel Pedersen følger op og sætter tilbage til målmand Mark Havsted. Så er der givet et gult kort fra dommeren til 73's Mads Andersen. Han har smykke på. Det er simpelthen for dumt, at man ikke kan finde ud af ikke at rende rundt med smykker på. Det er, han ved, det koster et gult kort. Og de 10 minutter her, de skal overstås, hvis det ikke kan blive en rigtig, rigtig, rigtig svær kamp. Der er scoret af Humlebæk. Det er skidt at rende ude på venstre kanten og bare have hænderne i vejret, i stedet for at følge op og køre med og passe sin plads. Det må skabe intensitet, men det er det, vi har sagt. Ikke én gang, men mange gange. Gule kort, det koster. Og en til runde, og så er der Folle Straffe. Han kører rundt derovre med dem, forsvaret. Det er en overraskende udvikling her mellem top og bund, hvor bundholdet nu har muligheden for at bringe sig foran 2-0 på bolden, og han sparker, og han scorer sikkert 2-0 til Humlebæk. En underlig udgang af det her. Så er det lige på for Per Christensen. Kom, han er igennem. Og så skal den ind, du. Og der er scoret. Per Christensen har reduceret til 1-2 for 73. Det er måske lige det boost, der skal til. Flot aktion. Det han ikke gjorde sidste gang, han var igennem. Det gør han denne her gang. Og sætter bolden sikkert ind mellem benene på målmanden. 2-1 til Humlebæk. Og masser af intensitet i kampen er der kommet nu, hvor 73 er tiltvunget, så er der overtaget i spillet. Må jeg sige. Ja.
Og en god aktion der til bøjen over til Søjden, som hætter. Den er lige ved siden af målet. Bøjen lægger den ind over. Det hætter, det er et selvmål. Humlebæk kommer til at sætte hovedet på, og det sker ofte i de situationer, når han bliver sparket ind over. Så får han dirigeret bolden i eget net i stedet for til hjørnesparker. 73 er tilbage i denne her kamp. Det kan være, at vi må give både Elkær og Frimand en undskyldning for den der farlige 2-0-føring. Og det er jeg ekstremt ked af. Og så har vi så fanget formanden Bo Mondrup her til lørdagsbold i pausen mellem Humlebæk og 73, hvor stillingen jo er 2-2. Men det, jeg vil snakke med Bo om, det er rent faktisk det her lørdagsboldarrangement, som jo er noget, som man er kendt for her i Herlev. Og Bo, der er jo mange tilskuere, og det er det, man gerne vil have. Og det, som I ønsker at profilere klubben på, det er vel også det her sociale aspekt i det. At man vil godt have mange ned til fodbold, børn og unge og gamle og ja, halvfede som dig og mig. Tak. Jamen det er klart, det har vi jo arbejdet på i mange år, og det er jo også en af vores målsætninger, det er, at vi godt vil være et centralt punkt i vores lokalsamfund. Og selvfølgelig vil vi gerne have så mange mennesker til at komme ned til fodbold. Det skal være en oplevelse til fodbold, det skal være et plads til alle. Både gamle, og det kan man også se på sidelinjen, der er både gamle, og der er børn, og der er hoppepude. Det har vist sig, at det er lykkedes for os at få trumfet det igennem. Jo, det slår vi hårdt på. Stillingen 2-2 i pausen, bagud 2-0, tilbage 2-2. Får smidt en mand ud. Det virkede lidt underligt. Et stykke smykke, man har glemt at tage, men det skal vi ikke hænge os så meget i. Men mere med, hvordan kampen har udviklet sig, for det ser ud som om, vi er meget stærkere. Ja, men men altså det vi har aftalt sådan indstillingsmæssigt, det altså lad mig sige sådan, jeg er ikke helt tilfreds. Offensivt synes jeg det er okay, defensivt er det langt fra godkendt. Altså vi har store problemer på trods af at vi er lige mange. Nu snakker primært centralt rum. Der har vi slet ikke formået at sætte os på kampen. Så det har vi selvfølgelig snakket om i pausen. Fordi det, der offrer vi simpelthen for lidt, synes jeg. Men altså fysisk tror jeg, vi er bedre end dem, altså sådan rent løbemæssigt, konditionsmæssigt. Så et eller andet sted, så tror jeg, at vi vinder. Og det gør jeg selvfølgelig, ellers så skulle jeg have jobbet et andet sted. Men der har været nogle ting, vi skulle rette på. Det håber jeg, vi får rettet nu. Jeg siger tak. Jeg kan se, at du skal tilbage til kampen. Held og lykke med det, Flemming. Og det er en åben målchance, der han går uden af målmanden. Og hvad så? Hvad sker der der? Der er scoret til 3-2. Et hurtigt angreb. Det er en målrig kamp, men Humlebæk formår at komme igen på kanterne med deres hurtige kontra. Og det er den samme mand, der laver julenummerne med dem hver eneste gang. De 73's forsvar lige i dag. Så er Per Christensen lige pludselig igennem i den anden række. Der skal bare køres igennem. Godt spillet af Per Christensen ned til Timmy Boye, som tager et træk til siden. Og så er der frispark. Koncentration på og et spark, og den er samlet op af målmanden. Og der er udlignet. Målmanden taber den lige ud i fødderne på Mads Andersen, som følger op. Og der kan man se, at de kan betale sig at samle op. 3-3. En målrig kamp igen for Herlev Nyt. Det er helt fantastisk. Og efter 23 minutter i anden alder har de 255 tilskuere på Elver Roaden fået en målrig kamp. Og nu venter vi bare at se, om de lokale helte, de lyseblå, de kan få løsnet op for spillet og få scoret det afgørende mål, som gør, at de får 3 point. Og godt skud af VR, der er scoringen til 4-3. En tilfældig chance, men et flot retningsbestemt inderside. Der er Rustam sender bolden over mod den fjerne stolpe, og målmanden står fuldstændig paralyseret. 4-3 til 73. Hvilket comeback i denne her kamp. Spillerne ønsker hinanden tak for kampen. Sejr til 4-3. Eller på 4-3 til B173 mod Humlebæk. Topholdet slår bundholdet alt efter forventning, men hold fest, et drama, vi har været vidne til her på Elver Roaden i Herlev i Serie 1-kampen. 73 stadigvæk i toppen. Og så har vi fanget dagens maskot her, Jonas Hansen. Og Jonas, hvordan synes du kampen gik? Jeg synes, det gik godt. Hvad var det bedste ved kampen, synes du? At vi vandt. Det har vi så fanget anfører Bajar Rustum her, som afgør kampen med sit flotte mål til 4-3. Kan du give os en kort indtryk af, hvordan du oplever kampen i dag? Jeg oplever det sådan, at vi kommer ikke ordentligt fra start. Vi får et dumt gult kort efter 5 minutter, og så presser de os i bund de næste 10 minutter.
bruger vi mange kræfter på. Vi løber sådan lidt forgæves inden omkring midten, hvor vi ikke støtter hinanden ordentligt. De har nogle hurtige letbenede folk inde på midten, som vi slet ikke får ordentligt fat i. Så kommer vi bagud 2-0 jo, på blandt andet et lidt klodset straffespark, som vi begår ned omkring baglinjen. Men så kæmper vi os ind i kampen igen. Ren fight. Men det virker som om, at man bliver lidt nervøse for at vinde og sådan noget, men det er så det. Jo, det gør man jo, altså når man nærmer sig slutningen, og vi kommer blandt andet også bagud 3-2 på 3-3 også, men vi har masser af chancer. Men jeg tror, at der er en stemme i os alle sammen, der siger, at vi nok skal vinde den her kamp. Vi har haft de her situationer så mange gange, hvor vi afgør kampen inden for de sidste 3-4 minutter. Så, men det er karakter, det er jo også et tophold. Ja, så det der sker, det er rent faktisk, at rutinen vinder, selvom I er lidt halvunge i forhold til dem, I mødte. Men tillykke med sejren, Bajar, og tak fordi du kan komme. Og så har vi fanget Jimmy Boye, som i mine øjne har været dagens profil i dag med sit elegante spil inde på midtbanen og rigtig, rigtig mange gode aktioner og altid målsøgende. Hvordan oplever du selv kampen? Du får ikke scoret i dag, men du får lavet en masse ravage nede hos modstanderne. Jamen altså, jeg synes, at vi prøver, altså, og det synes jeg er det vigtigste i vores spil i øjeblikket, det er at det der med, at vi bliver ved, og vi bliver ved, og vi bliver ved. Og det er også det, der betegner alle vores etmålsejre her, vi har fået, det er, at når det går galt, jamen, altså, så ved vi et eller andet sted inderst inde, at vi sagtens skal spille fodbold, og det nok skal komme på et eller andet tidspunkt. Og vi har gjort det 3-4 gange nu ud af 6, ikke? Og vi gør det igen i dag, og så står vi med 3 point, altså, så jeg synes egentlig, det er fint nok. Altså, det vigtigste, det er at ligge i toppen. Ja, det vigtigste er at få 3 point i dag mod et bundhold. Det skal jo, men det smider så Humlebæk ned, men jeg er helt oppe i toppen. Så vi ønsker jer i hvert fald held og lykke fremover med det, og håber på, at vi kan se en oprykning fra 73. For nu begynder der at lugte lidt af, men nu skal vi slås om det, ikke? Det er jo, det er der ingen tvivl om. Vi mangler selvfølgelig stadig de 3 tophold. Jeg håber bare, at vi bliver med at spille fodbold. Der er ingen tvivl om, at vi er det bedste fodboldhold i den her række, ikke? Og på udebane, der er banen til det, og det er så der, vi skal vise det. På hjemmebane, der har vi alt muligt støtte, og vi har simpelthen så mange mennesker, der støtter op omkring den her klub, og det er det, der gør, at vi hele tiden har det sidste. Og det er jo som sagt, det der besegner et tophold i øjeblikket, det er helt klart vores kammeratskab og vores tro på, at det nok skal lykkes. Tillykke med sejren i hvert fald, og tak fordi du kan komme. Tusind tak skal du have. Flemming Tange, 4-3 mod Humlebæk, 3 point i kassen, det var det, man gik efter. Er du så også tilfreds med spillet? Nej, det er jeg ikke. Jamen altså, jeg synes faktisk, offensivt gør vi det ganske glimrende. Anden halvleg er vi bedre sådan i det hele taget, både begge veje, men altså, vi spiller sådan noget Hawaii-fodbold, ikke? De kommer simpelthen for nemt til afslutning mod vores mål, og det er ikke mine 4 bæreste, jeg skyder på. Det er simpelthen holdet defensivt. Står simpelthen for dårligt. Vi får aldrig løst den opgave, vi snakker om, heller ikke efter pausen. Men altså, jeg synes, at vi får lidt mere styr på vores eget spil i anden halvleg. Skaber lidt farlige situationer, ikke? Men altså, det bør ikke være nødvendigt at lave 4 mål for at vinde. Det var det i dag, og vores målmand har gode redninger, og de kunne have lavet flere mål. Men jeg synes i dag, at forskellen på, altså vi vinder, og de taber, det er fordi vi har heldet, vi ligger i toppen, og det har de ikke, de ligger på. Det tror jeg er et meget godt billede. Det er vi selvfølgelig ekstremt glade for, og havde jeg været deres træner, så havde jeg været lige så pisse sur, som han er. Det forstår jeg godt. Men jeg har det sådan, at når jeg ser fodboldkampen derude, så spiller I klart det bedste fodbold. Mm. Og I formår, det som jeg ser, det er, at I formår ikke at lukke deres 8'er ned. Nej. Jeg ved ikke, hvad han hedder, men hold fest, en god fodboldspiller, der kører rundt med jer. Og det undrer mig, at han får så meget spillerum, for han ligger meget tit frit på kanterne, så spacerer han lidt ind i midten, og så spacerer han lidt frem og lidt tilbage. Men der er ikke øjne på ham. Han står fri hele tiden. Ja. Og det var det her, vi snakker om. Det snakker vi også om i pausen. Altså, de spillede sådan en rigtig bred 4-4-2. Altså, de to yderste midtbanespillere, dem lagde det helt ud til vores backs. Og det formåede vi aldrig at få fat i. Og orderen, vi røg på alle de der træde overfinte, skolefinterne, vi røg på helt baduljen. I stedet for at gå ind og spille fysisk på ham, han vejede 38 kilo. For det er rigtigt, han var en rigtig dygtig fodboldspiller. Og han fik bare alt for meget plads. Og det er selvfølgelig at være forsvarsspiller med sådan en mand, der står retvendt. Så er det ikke sjovt. Og det var det, der skete i dag. Gudskelov stod Mark en god kamp, på trods af, at han lukkede 3 mål ind. Men jeg synes, han kom tilbage efter en mindre god præstation i mandags. Så det var godt. Men vi siger i hvert fald tillykke med de 3 point, og vind i sejlene fremover. Jo, tak. Og det var så fodboldhjørnet, der gæstede 73, som slog Humlebæk med 4-3 og fik de 3 nødvendige point for stadigvæk at være med i toppen. Næste gang fodboldhjørnet optræder igen, så er det på Hjortens anlæg den 31. maj kl. 15.
og jeg håber, vi ses på gensyn. Fodboldhjørnet blev præsenteret i samarbejde med brødrene Koldstrup VVS.